Hej, og velkommen til den her video her. Tja, jeg vil bare lave en video, hvor jeg ligesom... Hvad kan man sige? Laver en vlog. Så det er det der. Det sker mig ikke til at ske så meget i dag, andet end jeg har nogen, der filmer lidt, hvad jeg kommer til at lave. Jeg stod op for en time siden, så... Så ja. Og det er december, ikke? Så. Ja. Det er december. Og nu minder mig faktisk om... Jeg har glemt at åbne min julekalender. Så lad os se, hvad... Hvad siger du? Ikke den er ud. Det er fandme lang tid siden, jeg har lavet videoer. Hvad er det? Har vi den 17? Var det ikke den 17. i går? Jo, det var det, mener jeg. Ja, det er fredag. Jeg hedder nogle gange de her. Nå, der! En chokoladesøvle. Det var også lækkert. Var det temmelig gode chokolader, den der. Og fandt en rigtig god chokolade. Din. Det var fandme dårligt. Det var den her. Det er en Milky Way. Julekalender her. Den er pissegod. Den smager pissegodt. Så, ja. Nå. Jeg tror, jeg vil gå i gang med at lave mig nogle morgenmad, for det har jeg faktisk ikke fået i dag. Tja. Bare lige for... Bare lige for... Fuck, jeg er dårlig til at lave sådan nogle daily vlogs. Og jeg optager ikke en fucking skid, men det er fordi, der ikke sker en fucking skid. Fordi der ikke sker en fucking skid i min hverdag. Hvad var det i dag? Men jeg vil gerne optage i dag. Eller det er ikke helt sandt. Der er dog sket én ting, og det er en mega fed ting. Det er som jeg vil vise jer nu. Yeah. Men ellers sker der faktisk ikke så meget. Og det er jo sådan... Egentlig det. Jeg vil lige vise jer, hvad slags skærm der er en. Samsung 32 tommer kurvet skærm. Jeg har fået i dag. Det er mega fedt. Prøv at se det her. Ej, det er så fedt! Åh! Så er det jo underligt i dag, mand. Prøv at se den her gang her. Det er mega hyggeligt. Om aften. Jeg ikke tager jeres kroner. Det er mega hyggeligt det her. Kameraet er bare fucking dårligt at omfange det. Der var det. Ja, men det var også fedt at blive mørkt nu. Ja. Ja. Jeg sagde i det sidste klip, at jeg ville vende tilbage snart. Det gjorde jeg jo så tydeligvis ikke, for klokken sidst til at stoppe med at optage, så var klokken ikke så meget nu. Jeg skal vaske vinduer. Nu er jeg klokken 4, så... Hvad kan man sige? Jeg er dårlig til at videologge. Ja. Jeg synes det godt, at der kommer en ny video ud i morgen. Okay. Ja. Jeg er fucking dårlig til at vlogge. Men jeg gør det sgu alligevel, fordi jeg synes, det er hyggeligt. Ja. Og det er for en ny skærm. Der er en ny skærm, som kunne. Og ja, der kører sådan noget... Går e-sport i fjernsynet. Okay. Fadet. Jeg er ikke fan af. Jeg er ikke så fan af e-sport, så...
Så, ja. Men jeg har hørt meget godt om Astralis, og det er dem, der spiller i dag mod et eller andet, andet hold. Jeg er fucking ligeglad med dem. Det andet hold. Så, go Astralis, altså. Jeg ved det sgu ikke. Nå, jeg ved det sgu ikke. Og fordi jeg er så dårlig, jeg synes, at mangler et eller andet i den her. Mangler, og jeg føler, at jeg siger mangler forkert. Nå, fordi jeg føler, at jeg mangler et eller andet i den her, så... Jeg har besluttet mig for at lave nogen. Det skal sgu nok lige sådan der. Ja, det tror jeg også på. Så. Så er det gjort. Ja. Så skal jeg bare... Har du noget at hænge? Det er fedt. Cool. Vi er i videre, når man laver en... Gemmerholder. Ja, det var den eneste måde, jeg kom til at være lige. Jeg er ikke sikker på, at det virker. Åh, det virker sgu da! Hvad med her? Det virker sgu da! Det virkede ikke. Dumt. Jeg er temmelig sikker på, at det her måske virker. Jeg er ikke sikker. Nej. Hvor er det, der? Jeg ved sgu ikke, om det her virker. Gør det? Altså. Det kan jeg mene. Jeg synes egentlig, at det her fungerer da. Det fungerer sgu da. Men okay. Men ikke sådan, som jeg gerne vil have det. Men det går også lige meget. Hvordan går det, far? Det er tæt, så gør du. Hvor højt oppe vil du fra her have skærmen skal sidde? Du er kommet pizzaen i døren. Det er min pizza. Den ser ikke ud. Den ser mega fejl. Den ser mega fejl. Det var meningen, der skulle have været på fritters til. Men de kom ikke med dem. Sæt. Her har vi fars pizza. Lad os lige sætte den der. Den ser altså også lækker ud. Mums. Jamen, jeg glæder mig. Ja. Og ja, jeg har fået nyt setup. Ej, det skal jeg lige se. Ej. Bam, bam, badam. Åh, ej, det er fedt det. Det er mit helt nye setup, det her. Eller helt nye, men har to skærme. Ja, ja, herfør. Og her er min computer. Jeg har ikke filmet før. Jeg laver nogle billeder senere. Okay. Hvor skal den her? Tak. Den er der allerede. Jeg er jo faktisk allerede skåret op, jo. Man skal altid lige skære den lidt ekstra op. Jeg tror, den er pizza, bror. Det skulle have været pommes fritter til, men... De kom ikke med dem! Har du glemt dem? Hvad? Har du glemt at sende dem med? Ja, fandme ikke i orden, det her. Så det er det. Far, vil du... Ja, så må jeg bare... Det her.
Gør også plads til mig. Gør også plads til mig. Du... Jeg fylder mig der samtidig. Jeg er mega bange for, at vi tager pizzaen. For det ville være synd. Skal vi ikke også lige... Ja, den ser altså også lækker ud. Nu skal jeg lige op og hælde noget cola. Cola, cola, cola. Det er så vigtigt med cola. Hvor mit glas? Ah! Ja, det går. Ja! Tak! Var der ikke julekalender nu? Far, hvor vil du husk at trække cola. Det er vigtigt. Ikke far. Husk at drikke cola. Det er fandme vigtigt. Undtager Pepsi Max. Hvis du trækker... Hvis du er på Netflix og HBO Nordic, Viaplay og TV2 Play. Få det hele samlet i én pakke og fri data, så du aldrig går ned på underholdning. Den første måned får du på kun... Undtager Pepsi Max. Det skal man ikke drikke. Det skal man bare drikke. Det er sundhedsskade. Det er sundhedsskader, du får dig. Ja. Jeg er tilbage. Nu vil jeg spise færdig. Spis. Endnu en video i morgen, så ja, vel at have det godt.